Mikkel Kaprane, landstræner. Jeg har fået de to første elitekører på min matrikel. De kom sent i går aftes, så de har sovet ud i lastbilen. Og nu er vi ved at lave noget morgenstyrketræning. Nu gjorde han det der. Kom nu, drenge. Lad os så se, hvad man lige... Lad os så se, du flækker den der. Kom så. Kom nu. Thomas Kjær Olsen, jeg ved, du kan. Mathias Grønning. Kom så. Nu skal den have. Sådan der. Ej, det er en lille en, den der. Skal der en lille en? Hva? Sådan der. Hvorfor tager I de der små nogen nu? Fordi der nu er der film på, så tager I sådan små nogen. Sådan der. Så Thomas. Jeg skal lige vise kameraet, den jeg har. Skal lige vise den her. Mathias er meget stolt af den her. Sådan der. Like a newborn child.